Hvad så? Okay, jeg vil gerne begynde min gavetime. Og Karoline er med. Hej, en af mine venner. Okay, lad os begynde. Jeg kan lide, du bare sådan helt stille. Okay. Ja, det er pænt. Det er ikke noget. Ja, og hun har givet mig en gave, men hun siger, Manna Mellemrum 2, det er min ven. Og I må gerne hjælpe mig i level 5. Ja. Og jeg er lige kommet level 11. Yay. Lad være med at give mig sådan noget. Folk. Du skal ikke være venner med Sej Baby og Indko. Her er dem fra Mia HHL. Hun er så sød. Ej. Din tingest. Ej, Cecilie. Ja, I kender nok Cecilie fra mine andre videoer. Også det der med, at hun er blevet hacket. Det er derfor, hun Igen nu. Ja, igen. Er en dims, der ikke er sød. Ja. Mims ned! Lige der. Okay, skal jeg tage den på? Ja. Nu ser hun sådan der ud. Ja. Snart. Hvad? Den skal snart åbnes. De kan godt høre dig. Okay. Den er den farve, så jeg tror godt, jeg kan gætte, hvad det er. Wow. Cecilie. Jeg skal tale med Cecilie. Jeg skal tale med Cecilie. Hun får. Hvad får hun mig nu? Det er sjovt at have gavetime, ikke? Okay, det er nogle lidt sjove sko. Jeg tager dem ikke på. Det kan godt være, at jeg tager dem her på. Eller, jeg tager alt på. Bare ikke de der sko. Og jeg har ikke en så hurtig computer, så jeg ved det. Cecilie, du er sød. Det vidste jeg godt, jeg Så ville. mangler du en. Nu mangler du kun 2. Og det er for Lykke. 42. Fuck, jeg er grim. Hvad fik du mig, når Lykke 42? Og jeg tror bare, jeg trykker OK til den, fordi jeg tror ikke, jeg får sådan noget. Jeg vil rigtig gerne level 5 ved hjælpe mig. Og jeg hedder Manna 2, inden på må vi starte. Manna Mellemrum 2. Et lam. Okay, Og lad os så se, er det hvad du min har gave. givet. Ja, det var Luke. Og jeg håber at du bliver glad for det, Mia. Jeg blev glad for din sidste gave. Der var en, der lavede Luke af mig. Okay. Mia, var du glad for alle dine gaver? Ja, og det her, altså Manna Mellemrum 2. Hun er rigtig sød.